Ser din hverdag lidt sådan her ud, så stop det med Microsoft System Center. Læn dig tilbage og nyd en guided tur igennem Microsoft System Center, som her bliver præsenteret af Kompleks IT. Microsoft System Center består af 5 produkter, som alle kan stå alene eller integreres. Produkterne er System Center Configuration Manager, System Center Operation Manager, System Center Service Manager, System Center Virtual Machine Manager og System Center Data Protection Manager. I den her video er det System Center Service Manager, som du får en introduktion til. Den bliver givet af Flemming Lindbaum, og han er IT-specialist hos Kompleks IT. Hej, mit navn er Flemming Lindbaum, jeg kommer fra Kompleks IT. Jeg skal prøve at give dig en kort introduktion til det værktøj fra Microsoft, der hedder System Center Service Manager. Service Manager er et helpdesk-system, ligesom man kender det fra andre producenter, baseret på ITIL-standarder. Hvis vi prøver at tage et kig ind i konsollen, så ser det sådan her ud. Så er det delt op i nogle forskellige underpunkter. Der er administration, library, work items, configuration items, data warehouse og reporting. Selve systemet er installeret på en standard Windows server med en SQL-database nedunder. Under administrationen der vil jeg lige gennemgå et par af de vigtige detaljer. Connectors. Her har man mulighed for at importere data automatisk fra andre Microsoft-produkter. Det vil altså Configuration Manager, hvor den kan hive inventory ind fra Configuration Manager fra PC og server. Der er integration til Operation Manager. De alarmer, som kommer derfra, kan man publicere på sin IT hjemmeside. Man kan importere printer og brugere og computer fra sit Active Directory, og så kan man importere configuration items fra sin Operation Manager. Rigtig stærkt værktøj til at hive de her ting ind. Der er lidt opsætning omkring selve portalen, hvor man kan sætte sine software packages. Den har mulighed for at integrere med System Center Configuration Manager, og de pakker man har oprettet herinde, kan man publicere på sin IT hjemmeside. Det vender jeg tilbage til. Herudover så har man selvfølgelig mulighed for at konfigurere sine workflows. Hvordan skal ens godkendelsesprocedure være? Hvordan skal man sætte op, hvem der opererer med hvilke incidents og request for changes osv. Det vender vi også tilbage til. Under library er der en enkelt ting, jeg lige vil vise. Det er omkring en knowledge database, hvor man kan skrive kendte problemstillinger ind, og dem kan man så knytte til en incident eller en request for change, så brugerne har mulighed for at være selvhjulpne. Under work items vil man kunne se en række forskellige ting. Der er activity, change, incident og problem management. Ligesom man kender det fra andre produkter af samme slags. Under change management er det jo således, at man kan se alle de igangværende changes. Man kan se dem, der er assigned til mig, hvad for nogle, der er closed osv. Og det samme gør sig gældende for incident og for problem management. Når man opererer i Service Manager til daglig, vil det typisk være i en konsol som den her, man har sit virke. Det viser jeg også lidt senere. Under Configuration Items, der har man så mulighed for at se sin inventory, som kommer over fra sin System Center Configuration Manager. Der har jeg så hævet alle dem herind. Det er en kombination af det, og så alle de oplysninger, som ligger i Active Directory. Man kan se, hvilke computere, der har aktive incidents, dem er der ikke lige nogen af her. Man kan importere alle sine printere, sådan så at brugerne kan vælge og sige, det er den her printer, jeg har et problem med. Som jeg snakker om før, så har man mulighed for at importere software, og der kan man så sætte et workflow op omkring en forskellige pakker og sige, den som jeg har vist her, Calculator Plus, den kan man få tildelt. Det koster ikke noget, der er ikke nogen, der skal godkende, for det er et stykke gratis software. Men eksempelvis en Adobe Writer kræver måske en godkendelse og en intern fakturering. Det workflow kan man også sætte op. Ligesådan har man mulighed for at styre sine software updates herindefra. Den er integreret med VSUS og System Center Configuration Manager, således at man kan sætte sine softwareopdateringer op herindefra og styre dem herindefra. I sit Data Warehouse, som fysisk ligger på en anden server, kan man sætte en række jobs op og fortælle dem, at den skal prædefinere nogle rapporter til en, som man gerne vil have på et givet tidspunkt. De rapporter de ligger nede under reporting.
Der er nogle prædefinerede rapporter, og man kan så selv lave sin egen, hvis det er det, man har lyst til. Hvis man tager sådan en som List of Incidents og kører den rapport, så vil man have mulighed for at indtaste en række forskellige søgekriterier. Hvis vi nu tager dem, der er som standard og siger Run Report, jamen så får man en rapport over de incidents, der har været, hvordan de er oprettet, og hvornår de er løst, og hvad de er aktive, og prioritet osv. osv. Alt dette er utrolig givetigt, når man skal se efter en måneds arbejde, hvad det er, man har brugt tiden på, og hvor man skal lægge sin indsats i fremtiden. Vi går lige væk fra den igen. Hvis vi kigger fra slutbrugerens synspunkt, hvordan det så ser ud, så skifter vi over til en klient, og her har vi så selvbetjeningsportalen, som den hedder på dansk. En af de store fordele, som jeg personligt synes, det er, at man netop kan få det her på dansk. Hvis vi kigger over til højre, så kan vi se, at de her informationer, de er hævet direkte ud fra Active Directory. Der er nogle announcements her, som er kommet fra IT-afdelingen, og dem kan man så publicere til alle sine IT-brugere. Der er også en række vidensartikler, som vi så før, og der kan man så gå ind og klikke på hver enkelt og så sige, jamen hvis jeg har et problem med min Office-pakke, så kan man måske søge hjælp direkte derinde. Måden man opretter en incident eller en request for service på herindefra, det er ved at trykke opret anmodning, og derefter skal man så vælge, hvordan man gerne vil kontaktes. Man skal fortælle, om man har brug for hjælp, eller man har brug for en ændring. Hvis vi siger, at vi har brug for hjælp til et problem, og at det eksempelvis er et printerproblem, så kan vi skrive printer 04 skriver ikke ud, og den kan vi så sende videre til vores helpdesk-system. Sådan. Her får vi så at vide, at vi har fået IR70, og hvis vi så går tilbage til serveren, vil vi kunne se her under Work Items, at incident nummer 70 skulle gerne være kommet ind i systemet her. På den måde har man det komplette overblik over alle sine incidents. Hvis jeg herfra vil assigne den til en analyst, så har jeg mulighed for at gå ind her og vælge, hvem der skal have den her sag. Vi kan sige, det er IT Support 1, og så får han så sagen. Hvis vi går over på en anden klient, så kan man sige, at det her det er jo, jeg er logget på til som IT Support 1, og der vil jeg så kunne se de incidents, som er assigned til mig. Hvis jeg går ind under All Incidents, så vil vi kunne se IR70, den står også her. Så på den måde har man styr på hele sit workflow. Summa summarum er det et rigtig godt system, og det er nemt at komme i gang med. Man skal selvfølgelig bruge lidt tid på at assigne de forskellige roller til de forskellige personer i ens IT-organisation. Har du lyst til at høre mere om System Center Service Manager 2010, er du meget velkommen til at kontakte Complex IT for yderligere information. Tak. Vi håber, at du nu er blevet lidt klogere på, hvordan du kan bevare overblikket ved at bruge System Center Service Manager. Kig forbi www.complexit.dk, hvis du vil vide lidt mere om Microsoft System Center. Eller tjek www.microsoftonibm.dk, hvor du kan se, hvordan du skaber den perfekte platform for din Microsoft-løsning.